Velkommen til induktionsforløb på Hansenberg efteråret 2015. Induktionsforløbet henvender sig både til de pædagogiske medarbejdere, de administrative medarbejdere og medarbejdere ansat i I80. Induktionsforløbet giver en introduktion til jobbet og til organisationen. Induktionsforløbet bruges som afsæt til at inddrage den viden og de tanker i forhold til Hansenberg, som I som nyansatte har. Man kan sige, at induktionsforløbet forholder sig både til at give informationer og inddrage jeres viden, som er den, I bringer med ind i dit nye job på Hansenberg. Programmet for induktionsforløbet ser sådan her ud. Der er afsat 4 datoer. Den første gang er mandag den 7. september 2015. Der er det de pædagogiske medarbejdere og de administrative medarbejdere, der deltager. Temaet er organisationen og kulturen. Det foregår på Skovvangen 28 i lokale 262. Den anden gang er tirsdag den 22. september 2015. Her er det udelukkende de pædagogiske medarbejdere, der deltager. Temaet er pædagogisk vision og kvalitet. Det foregår på CF Tickensvej nummer 11, og vi mødes i bistroen. Tredje gang er onsdag den 7. oktober 2015. Der er det både for de pædagogiske medarbejdere, de administrative medarbejdere og medarbejdere i I80. Der foregår der en rundvisning og en introduktion til de forskellige uddannelser. Vi starter ude på Organia på Vandrupvej nummer 90. Vi mødes i bistroen. Sidste gang er torsdag den 29. oktober 2015. Her er vi igen samlet alle sammen, det vil sige de pædagogiske medarbejdere, de administrative medarbejdere og medarbejdere for E80. Her er temaet kommunikation og en styrkebaseret tilgang til jobbet, og så en opsamling på det samlede induktionsforløb. Det foregår på Skovvangen 28 i lokale 262. På gensyn den 7. september 2015.